Dans og bevægelse her på GIV betyder for mig, at vi har sindssygt mange muligheder for at udvikle os og bevæge os inden for forskellige genrer. Her på GIV der arbejder jeg kreativt, kunstnerisk og koreografisk med dansen. Og når man arbejder på den måde, så oplever jeg, at eleverne de får rigtig meget ud af det, for de får lov til både at få inspiration fra mig, de får lov at arbejde individuelt med det teknik, vi laver, og med de koreografier, vi laver, men de får også undervisning i, hvordan de selv skaber danse og koreografier og sammensætter øvelser. Det er virkelig en mulighed for mig at inspirere andre, men også at blive inspireret fra eleverne selv. Selvfølgelig kan man opdele dansen og gymnastikken hver for sig, men man kan også bare bruge det, som det er, og bevæge sig, som man har lyst til. Og det gør vi både med vores højskoleelever, det gør vi med college, det gør vi med eliteholdet. Og vi bevæger os egentlig på samme måde, uanset hvad vi har, og så differentierer vi undervisningen, så det passer til de elever og de gymnaster og dansere, der kommer. Jeg lever i dansen, og jeg kommunikerer i dansen. Jeg møder andre mennesker. Jeg får lov at udvikle mine idéer og mine tanker og mine følelser igennem dansen. Og der er ikke noget bedre, end at få lov til at gøre det sammen med andre. Og det bedste er at få lov at åbne folks øjne for, hvad dansen kan. Og de gaver, som den rummer, det er altafgørende for mig. At gå op i en sal 2 timer for sig selv og improvisere og lege med bevægelse til musik er noget af det bedste, jeg ved. Og så overlevere det til eleverne nogle timer senere. Det giver mig liv, og det giver mig energi, og det giver mig kraft, og jeg bliver kreativ, og jeg får idéer, og på den måde udvikler jeg koreografi og mega god undervisning, synes jeg. Det er der, jeg lever.